Da rytterne var kommet lidt tættere på, stak Lukas i et højt hyl, sporede sin hest og for i fuld galop lige mod de intetanede ryttere. Det pludselige angreb fra skovbrynet kom så uventet, at de fremmedes heste stejlede og sparkede med forbenene ud i luften. Den ene rytter faldt af og lå og rodede rundt på jorden, da Lukas nåede hen til dem. Hesten var allerede flygtet langt ud over heden. Den anden rytter havde stort besvær med at holde sig fast på sin skræmte hest. I det Lukas nåede frem til ham, havde han dog fået så meget kontrol over den, at han lige præcis undgik Lukas' sværd, som susede tæt forbi ham. Lukas gjorde hurtigt omkring, red frem mod rytteren og huggede endnu en gang. Store gnister sprang i mørket, og lyden af metal mod metal gav genlyd over heden, da de to sværklinger bragede sammen. Nu cirklede de to kæmpende ryttere vagtsomt omkring hinanden. Manden på jorden var efterhånden kommet så oven på den første forskrækkelse og begyndte også at blande sig i kampen. Lukas havde nok at gøre med at holde rytteren på afstand. Angrebet fra den stående bjergmand kom derfor uventet. En skarp smerte jog gennem Lukas, da spidsen af sværdet ramte ham i siden. Ukontrolleret sparkede han hårdt ud i luften, og et højt hyl undslap bjergmanden, da Lukas' støvle brækkede hans næse. I samme øjeblik gjorde rytteren et udfald mod Lukas, som han med nød og næppe undgik. Lukas gav sin hest et hårdt klem med benene, den satte i galop og red væk fra modstanderne. Men så let skulle han åbenbart ikke slippe, for den anden rytter satte straks efter ham. Det var præcis, hvad Lukas havde håbet på. Med et hårdt træk i tømmen fik han sin hest til at gøre omkring, så han havde front mod den angribende forfølger, som kom dundrende imod ham med hævet sværd. Lige inden sværdet ramte Lukas gav han et lille hårdt ryg i tømmen. Hans hest stejlede, og den snakke ramte den fremadstormende fjende lige på armen, så han tabte sværdet og blev slynget af hesten. Lukas lod sin hest stejle endnu en gang, og dens hove gungrede i jorden faretruende tæt på bjergmanden. De trampende hove gjorde det umuligt for ham at få fat på sit sværd. I stedet kom han hurtigt på benene og gav sig til at løbe hen mod skoven. Hans ven med den brækkede næse fulgte hans eksempel og benede efter for at komme væk fra den frygtelige drømmekriger.